Velkommen til min 3-års video. Jeg har nu boet i Danmark i 3 år. Men denne video er lidt anderledes, fordi jeg har min veninde Rachel sammen med mig. Og Rachel har også boet i England, Storbritannien, og flyttede til Danmark cirka 6 måneder efter jeg gjorde det. 5 måneder, ja. Nej, det ved jeg. Men vi har langt haft den idé om at snakke sammen om, hvordan og hvorfor vi flyttede til Danmark, og vores historie er lidt anderledes fra hinanden, men forskellige oplevelser. Men selvfølgelig, at vi har meget til fælles, når det kommer til vores oplevelser at flytte hertil, og vores baggrund, og selvfølgelig, at der er noget meget andet. Det er forskellige fra hinanden. Men de påvirker hinanden også. Nej, selvfølgelig. Okay. Men jeg aner ikke, hvor lang den video skal være, fordi vi har meget, vi kunne snakke om. Så jeg tror, og vi har ikke planlagt noget, så vi skal bare se, hvad det kommer til. Vi har planlagt, at vi skal gå en tur, men i dag har vi typisk regnvejr, så der regner. Så pludselig kommer regnvejr. Så vi er indendørs, så vi snakker i stedet. Så så det er det. Så jeg blev spurgt mange gange fra mine kollegaer og mine venner her i København, hvorfor er det, at det er flyttet til Danmark? Og jeg har mange forskellige måder at fortælle historier. Og nogle gange er det kort version, når det er en meget lang version. Det kommer an på, hvor godt kender jeg den person. Hvor mange detaljer, hvor meget tid har jeg at fortælle dem. Og selvfølgelig, hver gang jeg fortæller det, så snakker jeg også om dig. Fordi du er en del af historien. Jeg kan ikke bare sige, det er rigtigt, men jeg kan ikke bare sige, en dag så synes jeg, at jeg skal flytte til Danmark, så det gør jeg det. Så indtil fra da jeg var 16, indtil jeg var cirka 46, 30 år, så det tidsperiode. Jeg boede i England, jeg tog ferie i England og Wales, jeg snakker kun engelsk, jeg har ingen lyst og ingen idé, at det kan være noget andet. Okay. Jeg har lært fransk og tysk i skolen, også lidt spansk, og jeg har altid haft stor interesse for sprog, og jeg har lært mange sprog i mit liv. Og jeg har brugt Duolingo rigtig meget til at finde lidt ud af nogle sprog, og så startede jeg... Det er en hobby, som du er glad for at lære. Lidt mange forskellige sprog. Men med dansk, det var næsten det samme som det. Jeg har downloadet Duolingo, og jeg har prøvet at lære lidt af dansk, og jeg tænkte nok, okay, det går nok 5 uger, og så dropper jeg det igen, men jeg vil gerne lære lidt af det. Men måske skal vi tilbage til, hvorfor jeg startede med at lære dansk. Præcis. Okay, så nu kommer det er selvfølgelig en del af historien. Så jeg tror, historien starter her. At jeg var medlem af et band, musikrockband. Altså i London. I London, yes. Og vi var på en tur, kan man sige det? Turné måske? Til... det var 5 forskellige lande, ikke? Ja, i Europa. Og en af dem var Danmark og København, og på det tidspunkt havde jeg aldrig besøgt Danmark, og det var meget spændende for mig, at jeg havde besøgt Belgien, Frankrig, Nederland, Holland før, men Danmark var ny for mig, så det var så spændende at rejse til et nyt land, og vi har optrædet i København. Og det var kun en nat, vi var her i København, og den næste dag var vi kørte videre til Sverige. Så det var her kun et døgn og så? Ja. Overnat. Kørt længere. Nej, det var mit campingvogn, var vores turbus. Og også dit hjem. Ja. Og på vejen tilbage efter vores sidste gig i Sverige, fik vi kom til skade, hvad havde det? Man måtte stoppe, det gik et stykke, og så pludselig var jeg hjemløs. Mit hjem var i Sverige. Så
Cirka 3 uger efter det fik jeg købt et nyt mobilhjem, og så skal jeg køre hele vejen tilbage til Sverige igen for at få alle mine ting, fordi jeg var alene dengang. Så løb jeg til. Det var kun dig, og så du kørte hele vejen igennem de 5 forskellige lande op til dit mobilhjem, og så hele vejen tilbage. Ja, jeg lyttede til lokale radio til at holde mig vågne. På vejen og på rejse derop. Så jeg har lyttet til fransk radio, tysk radio, og for mig var det spændende radio. Det var dansk radio. Og jeg kan ikke sige præcis hvorfor, men jeg kunne godt lide lyden af stemmen. Selvom man ikke kan forstå et enkelt ord. Ikke et enkelt ord, nej. Så det var den næste dag. Nej, jeg var op til Sverige, hentede mine ting, kørte tilbage mod Danmark igen, ned i Tyskland, og jeg skulle møde min bedste ven den næste dag i Amsterdam, var det? Amsterdam, ja, præcis, ja. Men igen, jeg var på vej igennem Danmark, og det var nogle sportsprogram på radio, så det var kun snak, det var ingen musik. Jeg tænkte, det lyder dejligt, jeg kan godt lide rytmen, eller den måde på, de snakkede. Så jeg tror, det var den næste dag, da jeg var i Amsterdam. Jeg downloadede Duolingo, og jeg tænkte, okay, så skal jeg lære lidt dansk. Bare for sjovt. Ja, og jeg syntes bare, det var sjovt. Jeg havde tidligere lært lidt svensk, så det mindede mig meget om svensk, men jeg kunne bedre lide accent til på dansk, ja. Og så det var cirka... hvorfor er det? Cirka maj måned 2017. Det kan godt passe. Ja, maj 2017. Ja. Og så vi plejdede at arbejde sammen i London. Og jeg hørte den her historie, som du eller vi har fortalt. Jeg hørte det her. Og jeg forstod, som din venner, at du var i gang med at lære dansk godt. Det var sjovt. Og en gang imellem, så vidste jeg, jeg har fået det her nye ord eller noget. Ja. Så jeg har ingen lyst til at gøre det samme. Nej. Hvorfor fanden vil jeg lade det? Og du var meget overrasket over, at jeg skiftede min telefonsprog. Jeg kan huske en dag, du vidste mig, det var mit tal. Og jeg sagde, prøv at se, jeg har skiftet min mobil, og jeg synes, og måske jeg sagde, det kan jeg huske, hvorfor fanden vil det gøre det? Og du er også med i gang med at lære om det danske land og det danske kultur og historie. Og en gang imellem så fortalte du noget til mig. Prøv at sige, det var ligesom det, som jo mere jeg lærte om Danmark, dansk kultur, politik, hvordan man passer på hinanden, jantelov, jeg kunne virkelig godt lide det hele. Så jeg var sammen med dig, og vi har besøgt, vi så nogle videoer sammen, og så Netflix og spiste noget. Og jeg husker, at du viste mig serien Vita på Netflix, som du har været i gang med at se. Og jeg ved ikke, om du har måske set det hele, eller måske... Nej, jeg tror, jeg var lige i gang med at se det. Og jeg synes, det var sjovt. Vi så den første afsnit, afsnit 1, sammen med engelsk undertekster for mig. Jeg ved ikke, om du på tidspunkt havde brugt for engelsk undertekster, men... jeg tror, jeg også var i gang med at kigge med engelsk undertekster, På et tidspunkt, så blev jeg lidt trist, og vi tog til en quiet room hos din far, og tog en hyggelig snak sammen. Og en del af historien, igen, jeg er lidt bange for en masse omvej, men for mig er det hele med en del af historien, der alt syr sammen, er, at jeg var slet ikke tilfreds med mit ægteskab. Og så var meget trist, og måske man kan sige deprimeret. Og det var en del af, hvorfor jeg var så trist den dag. Og du sagde til mig, hvad synes du, at du gør, hvis du
hvis du følte dig helt fri, for at gøre noget anderledes. Og så sagde jeg, måske rejse mere, fordi jeg kunne set England, Wales og parken til andre lande. Men jeg kan godt tænke mig at komme lidt videre til forskellige steder. Og så vi fortsætter med at snakke og fortsætte. Og jeg kan ikke huske andet af forskellige ting, vi snakker om. Men et stykke tid senere, det samme snak, så sagde du mig, så vidt jeg husker, helt ud af det blå. Pludselig, jeg synes, at jeg har lyst til at flytte til Danmark. Okay, Hold da, hvor kom det fra? Du sagde til mig, jeg synes, at jeg har lyst til at flytte til Danmark. Men jeg har kun set København i kun et døgn. Meget kort tid. Og så får jeg tage sådan en stor beslutning, så skal jeg se mere af det. Så vil jeg gerne tage... det sagde jeg, fordi det var dig, det sagde. Så sagde du, at jeg vil gerne tage tilbage en lille ferie, måske 3 dage. Kunne du godt tænke dig, det vil sige mig, at komme med? Så download jeg Duolingo. Okay. Og så det er sådan, det starter. slippery stop, det er sådan. Og så vidt jeg husker, som fra hvad du sagde til mig, på et tidspunkt har du haft det lidt, måske lidt afslappet med din hobby. Det vil sige, du er ikke, det var ikke noget pres, at du skal lære hurtigt. Okay. Indtil jeg begyndte at lære også, og så blev det var meget sjovt at lære det sammen. Og så for mig, det begyndte at føle lidt som en konkurrence, at vi skal begge to lære nye ting. Det var ikke noget problem med det, det var super spændende. Og du sagde til mig på et tidspunkt, at du, efter jeg begyndte at lære, så ville du have noget at dele dine oplevelser og idéer. Det hjælper rigtig meget. Og så det hjalp mig at lære hurtigt, eller have mere lyst til det måske. Og så fordi for mig, det var bare at det fører til en ferie. Og for dig, det er lidt anderledes. Så vi begyndte at planlægge vores ferie, og så kigge på kål, og så vælge stille at besøge. Tivoli var det derfor. Så videre. Book vores Airbnb, som var i Frederiksberg, på Frederiksberg. Det var lige deroppe på Godtropsvej. Og så selvfølgelig, det var mere om det kommer sammen i vores planer. Og selvfølgelig, det hele var nyt for mig. Og så nu skal jeg sige. Så jeg sagde, at vi arbejder sammen i landet. Og det var hos BBC. Den National Broadcaster. Og det var en dag, at til en eller anden grund, og du har set mig måske tilbage i november. Prøv at se, jeg har fundet ud, at det eksisterer Danmarks Radio. Som det er ligesom BBC, det er ligesom os. Fordi jeg lyttede til den P4 København, men jeg vidste ikke, hvad det var. Indtil jeg så, der findes nogle andre apps fra Danmarks Radio. Så hvad er vi prøver at forstå, at det eksisterer som en institution, som en virksomhed. Og så selvfølgelig så var det lidt som også et spejl, fordi det var BBC. Så en dag til noget, som jeg slet ikke kunne huske, så kiggede jeg på Danmarks Radios jobannoncer. Selvom jeg har ingen lyst til at få et job. Det er os i Danmark. Så sagde jeg til dig, skal vi ikke skrive til ham? Kunne det ikke være sjovt? Det var, hvis jeg skal det var 6 uger forårsdage. Okay, Så jeg sagde, skal vi ikke skrive til ham og sige, at om 6 uger skal vi være i København, og vi er fra BBC, vi laver det samme som jer, skal vi ikke mødes og snakke om vores arbejde, og måske dele nogle idéer og oplevelser. Det kan være sjovt. Bare fordi vi finder os i København, og det kunne være dejligt at
mødte til en kop kaffe og Præcis. mandag morgen, efter vi havde haft en dejlig weekend i København, så mandag morgen tog vi til Danmarks Radio. Og det har lavet noget helt stort dagsorden. Ja. Der har noget købt i noget bærværkeri, der er bygget noget værelse, det er samlet cirka 10-12 mennesker er ansat for at snakke med os. Og det har planlagt en masse ting. Ja. Og det var fantastisk. Så mange mennesker, vi skulle møde. Ja. Dengang. Om sindssygt mange ting, og sammenlignet til vores arbejde. Og du snakkede lidt om DevOps, eller Continuous Integration, inden vi forlod Danmarks Radio. Og Senior sagde til mig, i øvrigt er der et job, okay. som måske kunne passe til dig, men det er vigtigt, at du kunne snakke dansk. Og på det tidspunkt kunne jeg slet ikke snakke på dansk. Jeg synes, at det skete den næste dag. Nej, hun sagde, den dag, jeg vil sende dig en mail. Jeg prøvede at skrive mit CV på dansk, og skrive en lille kort intro til mig selv. Og jeg sendte det, og jeg tænkte lidt, ikke så meget over det. Ja, hvad er det bedste, det kunne ske? Og så fik jeg pludselig et svar på det. Vi vil gerne se dig i København. Vil du komme over til en jobsamtale? Ja, jeg havde en nat. Overnat i København. Det var jeg virkelig glad for. Det var en besøg til min yndlingsby på det tidspunkt. Så jeg er virkelig glad for, uanset hvad det kommer til at ske med interviewet. Jeg tænkte, okay, nu skal jeg bare over til København, møde nogle dejlige folk igen, og snakke lidt om mig selv, mit job, med mit lyst til at flytte til Danmark måske. Men kort sagt, interviewet gik godt, så skulle jeg bare vente til at få noget svar? Ja. Hvor sandsynligt var det, at du ville få jobbet? Ja, det var faktisk meget sandsynligt. Det var ligesom at lave nogle fine detaljer i det, og snakke om løn, og hvornår jeg kunne starte. Så jeg var... Det var næsten sikkert, at de ville have mig. Præcis. Men jeg kan huske, at da du får det her andet interview, eller finde detaljer for det job, så jeg forstod, at det selvfølgelig var en rigtig stor begivenhed, noget sindssygt stort skridt for dig, og jeg forstod også, det føltes som det var stort for mig. Ja, du var klar over, at det her var alvorligt, og hvis du skulle, du havde lyst til at være her med mig, da jeg var til den anden interview. Jeg kan ikke huske nu om, hvor sikkert jeg var, at det var også en del af min fremtid. Nej, okay. Men jeg var helt sikker, at jeg ville gerne være sammen med dig på det. Og så efter noget tid, så kom du ud, og så vidt jeg husker, du sagde, jeg tror, det var bekræftet. Præcis. Du har lige underskrevet din kontrakt, så vidt jeg husker. Det var sikkert. Fordi vi var ude til at spise en is. Det er den super god isbutik til på der by. Og det var en sindssygt dejlig, det er næsten sommersdag, selvom det var midt i maj. Det var super varmt og dejligt. Men jeg kunne ikke holde op med at tænke over det, og tænke, det er rigtigt, jeg kommer til at bo her. Ja, jeg kan huske, at vi tog til Tivoli, og så vi gik vores besøg dertil. Og vi, på et tidspunkt, så sagde jeg, synes du, at vil du gerne have en kaffe? Ja. Og de sagde, men kan det ikke være kold og smage af øl? Ja, det var dejligt.